Jamen hygge halløjsovs, og som jeg jo havde sagt og sådan noget der, så vil jeg spille nogle af de her gamle heist, der var. Så jeg tror, vi tager dem alle sammen i rækkefølge. Så nu spiller vi så simpelthen med selveste Mystic. Dags. Ja, jeg tror jeg ikke, han har været med i en video før dag, der er faktisk ikke, det kan jeg ikke huske. Men vi spiller selvfølgelig Fleekerjob, det nemmeste heist i spillet, kinda. Og så, ja, der skal man kun være to personer, og man får ikke en skid ud af det. Men bor, ej, du skal lige gå væk, fjerde folk, vi sidder lige og optager. Kan jeg mute bare mig selv? Okay, fint nok. Jeg tænkte ikke lige over, vi sad på serveren. Så hvis folk de gætter fjerdebolds alder, okay. Hvad kan det egentlig? 16. Ja, okay. Og tegn ved alligevel. Kan du springe det der over egentlig? Nej. Nå ja, okay, fint nok, så klip. Jeg klipper det bare over. Også mellemrum. Ja, men jeg sidder spammer. Jeg synes faktisk, vores karakterer ser ret ensøde på trods af, at du har de der åndssvagt grimme solbriller, det der skæg der. Og jeg føler helt lærer sådan noget slim i halsen, jeg var lige ude at løbe en tur for første gang, jeg ved ikke hvor mange måneder, men hold kæft hvor var det hårdt. Det er sådan noget, tog sådan en puls bagefter. Hvad siger du, du hakker for ungen meget? Hvad siger du? Du skal bare gøre ligesom firebold, træn ned i stuen. Ej, jeg er sgu ikke en, der træner noget som helst. Men, det er en fucking god idé. Ej, du skal lige lade være med at snakke firebold, ikke? Men det første setup, der er to setups, og jeg regner med, at vi tager sådan både setups og heist med, fordi at, ja, det kan man godt. I det her er det ikke så slemt, så det kan godt være, at nogle af de andre vil klippe lidt mere setups fra, ikke? Men det her, det er pisnemt. Man skal bare køre ned et sted, så skal man køre et andet sted hen, og så skal man køre et tredje sted hen. Jeg har set, hvor god du er til at køre i truck simulator, så jeg føler mig helt tryg lige nu. Ej, jeg havde en puls på 197 slag i minutter. Det tror jeg sådan teoretisk set ikke, at jeg kan have, men det... Eller også, det kan jeg ikke huske. Skal du ikke hacke eller sådan noget nu? Det skal jeg først senere. Og det kan jeg faktisk godt. Hvis vi siger 107, okay, så kan jeg have på. Fan er nu, hvor gammel jeg er. 18. Ej, ikke helt, jeg er vist 19. Ja, okay. Ej, nu skulle du se 19, idiot. Man. Og det er faktisk en højere puls, end jeg burde kunne have. Okay, shit nok. Fordi jeg er overklokket. Ja, eller vælter du bare om lidt? Ja, ej, det var fandme også hårdt. Jamen, jeg har faktisk haft, jeg tror, den højeste puls, jeg har haft, det var sådan 214 eller sådan noget, det var efter sådan en løbetest, hvor jeg ikke havde løbet hele sommerferien. Og fandme også hårdt. Sådan en bip-test? Nej, det var sådan en, hvor vi skulle lave starten af 3.G, hvor man skulle sådan, og så først løbe 5 km, se hvor hurtigt man kunne gøre det, så skulle man træne sig op og se hvor hurtigt man kunne gøre det efter. Jeg improved faktisk ret meget, så nej, jeg kan ikke huske. Først der gjorde jeg det til 4-tal, så til 20-tal. Først til hvad? Først til et 4-tal. Jeg kan ikke huske de præcise tid. Jeg tror, jeg endte med at kunne løbe 5 km på sådan noget 22 minutter. Sådan noget. Der er 23, jeg kan ikke huske det. Men det kan... Var det så... Jeg har skrevet det ned i et andet sted. Oh my god, jeg ved ikke, hvordan man gør det der i Android 11. Og sådan der. Ej, det var først lidt over 26, og så gjorde det til lidt over 23. Så det var smukt. Det kan jeg ikke længere. Jeg har aldrig nogensinde været i god form nu. Ej, jeg skal pizza til aftensmad. Der er ikke en skam. Nå, ej, jeg er helt stolt af dig. Og så skal jeg hack. Ja. Det er 100% sådan, at man hacker i virkeligheden, kan jeg afsløre. Ej. Ja, det er skidt med det, jeg gør. Men det er da kreativt. Jeg ved ikke engang, hvad det minder mig om. Det her måske Snake eller sådan noget. Jeg er en af de der OG motherfuckers, der havde en telefon, der ikke havde en touchskærm. Der var der Snake på. Så god det har jeg ikke. Det var, altså man plejer at sige Nokia, og det, du ikke kan ødelægge Nokia, og det var så en af dem, som sagt, der ikke var en smartphone. Jeg fik så ødelagt den alligevel. Jeg har haft tre Nokia-telefoner, jeg har smadret alle tre, så jeg vil sige, det er lidt våde, at jeg ikke har cover på min telefon måske. Men det skal man ikke tænke over. Er du færdig med hack? Ja, sådan er jeg lige færdig, fordi jeg simpelthen er så hurtig. Hvad, havde du egentlig sådan ufattelig mange penge, eller havde du ikke snydt dig til penge? Jeg mener, eller havde du ikke ufattelig mange penge? Jeg har mange hunde. Okay, fint nok, så det vil ikke altså, gøre noget at give mig mange procent. Altså, jeg har lavet sådan 1000 heist. Ja, 1000 heist, ja. Jeg har fandme også lavet mange heist, men nok ikke ligefrem 1000. Hvordan det nu egentlig er, man har fået? Og så er der også sådan noget, der hedder money glitches. Det, ja. Det var hyggeligt. Og det har jeg faktisk ikke brugt i rigtig mange år. Ja. Ja, ja. Jeg kan huske, der er mange mennesker, der tror, at det ikke er et money glitch, det der med at replay heist sådan lidt. Hvis det ikke er det, hvad fanden er det så? Okay, du ser det ikke. Ja. Hvis det er sådan der, jamen det er jo legit, det er et heist. Sådan lidt. Ja, det er også legit at sælge sådan biler.
Men hvis du duplikerer lortet 20 gange, kan jeg godt være, det ikke er legit. Ej, kom nu, Lester. Det er ikke hans skyld. Du skal altid vente på dig. Har man nogensinde fået en forklaring på, hvorfor det er en halter? Det tror jeg ikke, man har. Du kører fandme godt. Jeg håber, det er fordi nettet er. Okay, det var det også. Kører jeg ind i ting ved dig? Ja, jeg ved ikke, det hakker lidt. Men det går nok. Så længe jeg vinder, er jeg klar det. Nej. Ej, jeg skal have pizza til aftensmad. Jeg glæder mig simpelthen bare til at fylde mig med sådan en god nummer 24. Hvad er der så på en nummer 24? Jamen, der er creme fraiche, sagt det sådan noget, og så noget, sådan noget shawarma-kød, og hvad hedder det? Hvad fanden? Chili. Det er sådan, og så en hel masse ost. Oh. Spørger fandme fru. Ej, helt sulten af det. Er shawarma-kød ikke bare kebab? Jo, det tror jeg. Jeg tror, der er en forskel, jeg ikke, hvad forskellen er. Altså, de kalder det vist selv shawarma dernede, tror jeg. Det synes jeg, jeg kan huske, jeg har hørt. Ej, jeg savner altså også det sted, vi kalder for hakkeren, sådan der ved i skole, de har frokostpauser, det er simpelthen højdepunkt på dagen. Det er sådan, at enten tager man på tanken, eller også tager man på hakkeren, eller også tager man ned i kviklebageren. Men de hæver kraftet med priserne på de der sandwiches hele tiden. En gang koster det 25, så koster det 30, nu koster det 35, som om man betaler 35 for en sandwich, mand. Og lort det hovedet. Det er også, nogen koster 25, nogen koster 30, nogen koster 40. What the fuck? Det var også engang, de havde sådan nogle pizzaer på sådan, der fyldte cirka det samme som sådan en frokosttallerken sådan i form. Det var okay, det var sådan nogle frokostpizzaer, 24 kroner. Det var god dej, det var god pepperoni, ja, det var god alting. Så hæver de priserne til 35, mand. Sådan syge pager. Vores koster stadig 25 af dem. Jeg tror, det var fordi, at der var simpelthen så mange. Der ligger jo to skoler lige tæt på, så jeg tror, det var fordi, at de der bager, de lavede ikke andet end de der pizzaer der. Jeg tror ikke rigtig, de tjener noget på det, men dem savner jeg sgu. Det er nok meget godt for min vægt, at de ikke længere sælger dem til 24. Du kan få se professionelt ud, du ligner en eller anden idiot med de der solbriller der. Altså. Ej, Savs, vi lige sidder lige og optager din kat. Det er sgu ikke mit problem for helvede. I kan sgu lade være med at sidde hernede, idioter. Ja, men okay, fint nok, så, okay. Så er du også med i baggrunden, fint nok. Vi mangler lige med noget content. What the fuck? Har du noget spændende? Åh, oh, shit, mand. Efter jeg er ude at løbe, det er, jeg føler helt, at der er slim om i altså. Har du noget spændende at sige til... Hvad siger du? Jeg har noget spændende at sige. Ja. Jeg kan ikke. Er han det? Ja. Åh, fint nok. Uhaver. Er han single? Nej, okay. Jamen, han er også rødhåret. Så det betyder, at han er dummere end snart. Jamen, nej, det betyder ikke. Jeg er ret sikker på, at man siger, at rødhåret faktisk sådan klogere end andre og sådan noget. Jamen, jeg kan have undtagelsen. Ja, og det er mig, der trækker gennemsnittet op. Eller noget. Ja, så siger vi det. Det gør dig glad. Ja, det gør mig faktisk super glad. Nå, men du tager bare næste sætter. Hvad fanden er det her, så fuck er det laver? Det er sådan en heist-serie, du kan være med næste gang, hvis du vinder, vi laver Prison Break. Oh god. Nej, det går vel, vi skal se sådan noget fancy noget. Jeg tænkte bare sådan, det var sgu lang tid siden, vi har snakket til en, så joiner bare, prøver at se. Ja. Fedt. Står vi her og venter? Yeah. Og jeg er faktisk meget stolt af mig selv, jeg har lige fået meget mere plads på min telefon, skal vi lige prøve at se, nu har jeg hele... 56 gigabyte ledig, fordi jeg har købt et SD-kort, man. Fans. Ja. Hvordan har jeg apps for 40 gigabyte? Jeg synes ikke, jeg har specielt mange apps. Når det er alt det musik, jeg har downloadet. Hvad, kan du stadig ikke trykke noget din kat? Og sådan der. Ej, vi kan godt lige sætte den på her. Ja. Om Saus, hvordan føles det så at være en kat igen? Det føles som, at nu har jeg taget alle mine slaver tilbage. Ja. Det går ikke, det var en fjerdebold, skal du hele tiden, ikke? Jeg har ikke fundet af det. Ej, du er ikke sindssygt. Nå, fuck det dig. Hvad fanden? Mit spil gider ikke låne. Det var træls. Kan jeg ikke få sådan en ordentlig balaclava, sådan en rigtig... Er ikke sådan noget lortefarver der, det skal være standardfarver. Street. Ej, man kan kæft nogle lortemasker, man. Altså den der, så tager den der. Og så skal jeg lige have en bedre bil, sådan der. Kan jeg desværre ikke komme ned. Så jeg er rigtig dannet, jeg går med polo og ikke bare sådan en slacker t-shirt, man. Du skal ikke snakke... Ej, jeg har en hættetrøje på i virkeligheden. Okay, det her over min. Okay, se som en chief. Jeg vidste ikke lige, hvad der var hvad. Nej. Så jeg tænkte bare, jeg valgte. Op til fine performance, min bare røv, men jeg er ikke bedt, der må gøre det. Okay, så fylde en op ind foran. Er det ikke alle mennesker, der er lige gode? Ej, hvor den her lort. Så når jeg da at dræbe dem, før du kommer. Nu håber jeg kan finde ud af det. Jeg har ikke spillet sådan der gamle heist i... Flere år nærmest, tror jeg. Du skal bare skyde nogle dage i corona, ja.
hvis jeg vil gøre på den helt noob, men på den mest effektive måde, i forhold til ikke at dø, så skal jeg vel bakke, og så... Og skal lave den her. Ja, det kan jeg altså ikke lide. Ej, det er ikke... Ej, det her er ikke godt nok bullshit. Hvad sidder du så og laver din kat? Sidder og venter på mit Cold War Day. Den er fucking op til mig. Ja. Ej, jeg fik helt lyst til at købe Battlefield, da jeg så, at Cold War var kommet ud, så jeg købte Battlefield 4 igen. Hvorfor lyder han som Chinese? Det er fordi, det er Chinese, for helvede. Ej, jeg fik den også lige helt dårlig, jeg troede lige. Skal ikke snakke med ham i 100 år. Det er sådan, at man laver heist på en effektiv og uprofessionel måde. Er du kommet her allerede? Ej, okay. Prøv at lade være med at dø. Og det er selvfølgelig, hvis jeg bakker op, så tager den gå lidt lang ekstra tid. Og vi er ved at have dem. Jamen, fuck det her. Jeg skal køre. Ja, ja. Du får lov til at køre på side. Du får lov til at bruge gearstang. Er du inde? Ja, jeg kan så ikke lige komme ind. Ja, prøv lige at gøre det alligevel. Nu tryk lige din kat. Sådan der. Jamen, kan den her blive færdig 11%? Nu må det fandme stå. Ja, du er også lidt af en kat. Og de begynder at spore mennesker hernede. Plejer der at være det? Ellers har bare ikke spillet det i 100 år. Sindssygt nogle katte, de er. Jeg kan godt lide at sige kat. Jeg tror, jeg har sådan en... Ja. Faktisk en kat. Har sgu da været en kat. Ja, men altså alligevel ikke. Altså, er det Sausmul eller normalt nu, så kan du bare tage ham? Jamen, jeg tror ikke Sausmul. Jeg synes, det er sådan bare en dårlig idé. Så skal jeg betale for mad, fortæller han mig sådan noget. Og så skal han... Kan man også betale for husophold? Ja. Du er sindssygt, de går meget op i at få en bil tilbage. Den der slap døgn, den koster 400.000. Jeg tror godt, I kan også slippe bare sammen, hvis de samler alle de døde gutters samlede bankkonto. Jeg håber, Kajna er for platten. Det var da pisse. Ej, det er en lort bil. What? Kan man ikke det? Det tror jeg, der skal man sige. Den er fandme, det er engang var jo sådan det mest overpowered det køretøj. Og på PS4 kunne man godt, fordi der var der auto-aim. Og der er nogle enkelte blinds på os. Ja. Simpelthen. Det her, det tager da alt for lang tid. Ja, også det. Jeg er sgu da travlt for helvede. Jeg selv kalder det for aim assist, jeg kalder det for aimbot. Åh, sygt nok, mand. Platten om skulle. Ej, de fleste de er sej. I hvert fald i den første heist, der tror jeg ikke rigtig, at det, der er lidt mere bare hvem, der sidder i bilen. Casino heist, det er fuldstændig random, dog. Ja, jeg har stadig over en halv time, før jeg skal ud og hente ting. En halv time til, at nogenlunde det tager, for det her lort, det er færdigt. Om så har du ikke et godt samtaleemne nu, når du så trænger dig på og sådan noget. Hvad er det, hvad fanden skal vi snakke om? Vi skal snakke om, hvordan Ole han bare var sådan, Boris, jeg går i seng nu. Fuck er Ole. Og klokken var sådan, ja, Ole, det er Oliver. Ja, okay. Han er bare sådan, han står sådan, ja, du står bare sådan klokken 8 om morgenen, og han, jeg går i seng nu, boys. William, bare lige selv med de der opgaver, der vi laver. Nope, not gonna happen. Er du sindssygt, jeg er blevet fucked up af sådan at have været ude at løbe, egentlig? Jeg er ikke vant til sådan noget hårdt noget. Jeg følte fandme også, at jeg var ved at kaste blod op her lige vejen. Chill. Fuck. Kondition. Jamen prøv, jeg har ikke lavet noget sådan der, udover at gå, sådan, i hvert fald ikke noget, hvor man fik... I hvert fald ikke noget, hold nu kæft. I hvert fald ikke noget, hvor man fik pulsen særlig højt op, sådan der, de sidste par måneder. Det er Mette skyld alt sammen. Mette Frederiksen, hun lukker min badmintonklub, hun lukker min skole, halløj, og så er det godt nok også lidt koldt. Det er også Mettes skyld, fordi hun er ikke så glad for global opvarmning. Åh, det var ærgerligt, skal du have en tudekiks? Det synes jeg vil gerne betale for. Hvor meget koster det? Jeg vil hellere have en pose chips, dog. Og jeg tror, jeg skal have det. 150 for mig. Sinds, du kører over din kat, mand. Så jeg kører over. Og så er du ja. Og jeg blev genkendt i går. Jeg sad og spillede Rainbow med fjerdebold og sådan noget der. Og Mystic. Så blev jeg genkendt inde i Rainbow. Det var fucking godt. Ja. Det var derfor, da han siger, at jeg er meget håndbold, noget to siden hedder bold og sådan noget. Det kan man vel godt sige. Du kan ikke gå ind i garagen, så det sådan der. Så står jeg her tålmodigt og venter. Eller egentlig kører rundt og smadrer alle mulige ting. Ej, ikke ned i pulen, ikke ned i pulen. Ligesom jeg har siddet meget utålmodigt og ventet på det her lort her. Hvordan fuck er det muligt, at ramme mig ned i pulen? Hvem skulle nogensinde have troet, at jeg kører ned på vejen, og jeg vil lande i en pool? For sådan et. Fuck. Jamen, der var en pool. Can we start over?
Can we start over? Before we show... Jeg kan ikke engang tekst. Jo, det er sådan lidt. Jeg kan ikke huske rækkefølgen. Jeg tror faktisk, jeg skulle stille op i X-Factor. Nej. Har det været sådan en dårlig idé. Hop, så dør det endnu mere end i forvejen. Come and laugh, come and laugh, come and laugh again. Hvad, starter du snart det der heist, eller okay, det var meget godt timet det der. Tak, husk lige at svømme på hard. Oh my god. Ja, det var fint. Fuck det. Man får ikke noget heist alligevel. Så er flash til natten. Så kan man jo selvfølgelig også se på det. 115.000 på det overfej. Forrest, synes det spilder tid der. Vi har brugt hvad? 30, en halv time indtil videre. Vi kommer måske til at bruge sådan noget 3 kvarter på det, når det er færdigt eller sådan. Og det er da til deling. Kan jeg ikke give mig selv 0%? Jeg ved faktisk ikke, om du kan give mig mere end 70. Jeg kan ikke bruge til en skid, for helvede. Ja, jeg synes... Det er sgu det, jeg prøver på. GTA skal altid have sådan nogle lidt skjoldede karakterer. Ej, jeg må ikke stå så tæt på, der er corona. Det er sådan helt sådan der scarred in my mind-agtigt, det sådan der. Fordi hver gang jeg ser en film, hvor der er to fremmede, der sådan giver hinanden hånd, eller du ved, håndtryk. Så hold kæft. Så tænker man slet af Nej, hold kæft. Det er godt, du griner på video. Du griner altså så nuttet agtigt. Okay. Hvad mener du med at griner nuttet? Personen sidder jo tydeligvis og græder. Nå, jeg også. Prøv at høre. Hvad, vil du drille, eller vil du drive? Og hvad synes du alle mine stats? Jeg har intet mental mental stats. Og jeg har ikke givet dig at give mig max stats. Jeg mangler stadig stealth og strength. Godt nok har jeg fuldt lung capacity, det kan man bare ikke sige. Og du er sådan en rigtig KD warrior, hva'? Ja. Så jeg har sagt den, sådan at vi kan ændre den. Bare sådan. Og jeg troede, du havde spillet too nice. Gav du mig med jer, eller sådan? Jamen, jeg kan ikke lige nu. Nå, han står og snakker, eller hvad? Ja. Jeg tror næsten, jeg skal have fikset min gadgetbuds, fordi når jeg er ude at løbe de der airpods der, de har... Jeg skal slet ikke sidde i ens ører, når man først bevæger sig. You don't say so. Ja, min det er sådan, jeg skulle stå det og skubbe dem ind i min ørekanal, sådan der måske en gang med 20 sekunder. Forfærdeligt. Hvad, vil du være driver eller driver? Jeg er faktisk 100% ligegyldig. Du kan godt finde ud af, at jeg bor, eller hvad? Det her, det er da godt nok virkelig irriterende. Ja, jeg synes. Fint, altså. The Trevor. Skal være på den måde, altså. The Franklin, The Michael, eller hvilken bil er det, du bruger? Jeg tager en... Hvad fuck er en Brisco 3? Det er sådan en... jeg tager en Comet Safari, mand. Og fucking fantastisk bil. Nå, den der Brisco, det er den der Fiat. Kan få se fed ud, med den er dragt på. Altså sådan, som i overvægtig. Ej, det er en fedt bil. Nå, fucking greb. Jeg kan ikke se, hvad sådan er. Nå, det er sgu det. Og jeg skal også lige huske at lave thumbnails, når vi nede ved den der... Bang, der. Jeg kunne finde ud af at køre, tror jeg sagt, hvis jeg havde kunne komme først. Jeg tror, jeg har fået corona eller sådan, det ikke så godt. Følte sig kohos hele tiden. Sådan havde jeg det også efter min løbetur. Ej, det er vist væk nu. Nu kan jeg faktisk ikke længere mærke noget. Så lige hjælper det kraften, men heller ikke, at den luft, man indhandler, den er så kold, at man er ved at dø af det, man. True. Okay, du kommer før mig, det er lidt Ja, jeg kører den sidste lortebil. Så er det godt, du driver, kan man sige. Savs din kat. Ej, du skal lige... Prøv, vi bliver så mange der, Kåle, mand. Du skal lade være med at sidde lidt for meget. Jeg tror, næste gang, så må vi endda gå i privat, Kåle. Jeg sidder og tager lige nu, by the way. Så er det, hvad du siger, at det kommer 1000 mennesker til at se. Hjælp, lad mig bruge sit headset-mikrofon. Han lyder bedre med sin headset-mikrofon, end han gør med den der rigtige mikrofon, fordi han tager det altid helt op i munden på sig selv. Eller også sidder så der den 20 minutter. Han gør en skørs på den anden. Altså, han lyder bedre, sådan der han plejer at gøre. Han gør det for noget, at være sådan en god telefon til afstand. Og nu skal jeg ind og spille Snake Advanced, mand. Hvis I ser, at jeg failer ikke, så gør jeg det ikke, for så klipper jeg det fra. Nej, det gør jeg ikke. Jeg rager over det, og så klipper jeg videre til, at jeg kommer samme sted, og så rager jeg igen, og så klarer jeg. Jeg er glad. Jeg ved mig til at se, hvor meget du kan prægge din rainbow-video fra i går. Jeg ved faktisk ikke engang... Jeg har sikkert glemt, at han har skrevet til min far igen. Hvad er det, skal skrive til min far, jeg kommer forbi? Jamen, han har ikke fået det hele. Han fik ud der, hvor du ragede meget. Ja, ja. Og jeg ragede faktisk ikke engang så meget i går. Nej. Måske det er tidligere for dagen. Men var mistig vandt. Ja. Vi vandt, så... Jeg tager den. Kom, Kåre. Kom, Kåre. Kom, Kåre.
Skal han gå så røv langsomt? Ja. Yeah. Jeg forstår ikke dem, der ikke kan finde ud af det her. Man skal kraftigt have lort i fingrene, hvis man skal... Og man starter derovre, shit. Ej, hvor er det fancy det her. Ej, kom, okay, det er bare ham igen. Det er fucking professionel video det her, mand. Skift mikrofonen, mand. Random joiner. Og så kan vi snakke. Fordi det der, det lyder cancer. Kæft. Vi skal bare diskutere det gode content. Og sådan er jeg færdig. Og jeg kan bare ind for at styre min kameravinkel. Det skulle vi aldrig nogensinde få lov til. Okay, godt. Hvad er der? Det er ikke noget, der bare er internettet, og det lignede, du bare styrte ud over en anden rampe. Hvorfor har en slange i sit hoved? Det var sgu den ikke så sundt. Fordi han er en kat. Fandme en fan. Hallo? Det er jo langt en at flyve, så egentlig er. Og man skal have... Ja. Okay. Så vi gætter på Mystic for at gå ned op. Hallo? Hallo? Din kat. Hallo? Har du så noget hyggeligt at fortælle jer? Ja, det er bedre. Eller hvad? Hold kæft, når jeg må sige noget. Hvad siger du? Er det her bedre? Ja. Nej. Det er fucking rain under mig, Jonah. Ja, okay. Sygt nok. Så har min skærm et kæmpe flashbang. Ja, det kender jeg godt. Det er ligesom, når man har glemt at slå sin telefon på auto brightness, så man midt om natten tænder den, når den er på full brightness, så er det bare sådan, ah, fuck mig. Og jeg hader, når den er på automatisk, det der. Jamen, jeg ved ikke. Dengang jeg havde en iPhone, der slog det fra, for det synes jeg virkelig var dårligt til at håndtere. Jeg synes Samsung, det gør det bedre faktisk. Det har jeg ikke givet at slå fra. Bortset fra på min tablet, fordi der holder man fingeren lige der, hvor kameraet er. Så det er sådan... Det kan man ikke holde ud. Ja, jeg får med. Jeg er stolt af dig. Er det ikke at skyde, for jeg skal lige få platinum. Nej, jeg ved faktisk ikke engang. Jeg tror ikke panserne tæller som targets. Jeg skal bare fokusere på at køre i hvert fald. Jeg tror måske godt, vi kan få sådan noget fancy okay, challenge halløj. Hmm. Kunne være rigtig nice, hvis jeg ikke starter med en fucking pistol i ånden. Åh, hvad spiller du? Nå, du spiller det der lort. Jeg mener det der Cold War. Du skal bare give den fuld pide, så du har været for... Det er rimelig lort, ja. Jeg tror ikke, det er Oliver's yndlingsmission, det færdige kræfter med her i dag. Jamen, de ligger der også og kører lidt katteagtigt, det der. Hvorfor tager... Jamen, prøv... Du tager den tungeste af, af bilerne, der er der sådan... Lige om på ansigt. Jamen, jeg er hoved. Nu skal du ikke prøve. Altså, det er fordi, jeg er faktisk en professionel bankrøver, men det ved jeg ikke rigtigt. Så jeg er der ikke ved, hvordan jeg har fået råd til min computer. Ah, okay. Okay, det er den sværeste del af dit vedkommende mission. Ja, det er det faktisk... Nej, det var det ikke. Hej, mor. Jamen, hvad laver du? Hej mor! Og sådan der, okay, den lækker bare. Okay, sådan der. Sygt nok. Ej, hvor er jeg stolt af dig. Jeg så man så lige min mor. Gør man det? Og satan, man er nogen kraft af en person. Man må jo så ikke bande noget sammen. Hold nu kæft. Han spiller stadig det pisse der. Ej, hvor fint, mand. Så er der penge på kontoen, eller? Det er meget fint. Ej, er der ikke mere? Hvad jeg for noget? Troede, man skulle gøre med alle mulige penge og sådan noget. Nej, der er ingen skid. Hvilket heist kommer vi til nu? Så er Prison Break, så hvis du lige kan vende med at starte en af de gamle, så kan vi også bruge dit Prison Break sådan der, fra ende til anden, så skal vi også have nogle andre katte med. Jamen, vi har to katte med her. Hvor helvede, man er lige en bøv siden i alle sådan en kraftig mulighed. Jeg synes bare lige alle, som I skal vide. Okay. Tak for viden. Og 45. Eller 80.500, mand. Åh, oh, man skal fandme gøre det hurtigt for at få de der elite challenges. Jeg tror også, man skal have en bestemt lejlighed for at kunne nå det. Og men tak fordi I så med. Der kommer sikkert sådan noget Prison Break inden alt for længe og sådan noget der. Så det kan jo lige at glæde jer rigtig meget over. Kæft, der er meget støv nede ved min computer egentlig. Nå, men hihi og sådan noget der. Og det kan ikke forhindre mig i. Og mest ikke. Og fjerde. Også lidt savs.